velkommen tilbage til endnu en episode af Napoleon Total War. Sidste gang, der gik det ikke så godt. Vi tabte vores første krig mod franskmændene og svenske jægerne, og den fynske armé blev decimeret. Og lad os se her, hvad der vi så har gjort. Hvor er vores trade route? Hvorfor er det, at den her nede ikke tæller? Spil. Jeg tror, vi lige skal gøre sådan her. Før spillet lige opdaterer, hvad fuck det er. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor spillet ikke har opfattet, at vi har en anden trading port. Det er frustrerende, som bare fanden. Lad os se, om vi lige kan gøre sådan her, for at vi lige kan... Den påstår, at vi ikke kan trade med nogen som helst. Men det er jo sjovt, i det vi har en commercial port lige der, ikke? Det er frustrerende. Åh, det pisser mig virkelig af. Kan det virkelig passe, at du ikke kan finde ud af at lave det andet om? Skal det være den her, der er vores trading? This game, it's old and it's annoying me the crap out of me. Du kan seriøst ikke mene... Jeg finder lige ud af det her i mellemtiden, det her. Så, velkommen tilbage. Jeg har researchet lidt på nettet og fundet ud af, at fordi at det her spil er elendigt og gammelt, så betyder det, at jeg kun kan få trade ind i min hovedstad. Det vil altså sige, at kun portsene i min hovedstad kan være trading ports. Det er dumt, men det er altså en del af spillet. Så jeg er fucked igen. Heldigvis har vi en indkomst, men det er absolut ingenting i forhold til, hvad vi kan få. Så jeg er nu gået i gang med at bygge en trading port. Om 4 ture, så får vi igen vores trade tilbage. Når det er gjort, så skal vi have konverteret den her om til en anden trade. Også fordi, at jeg er ret sikker på, at det her er min... capital. Forhåbentlig. Fordi jeg mener ikke, at den her hører til herop. Jeg kan være usikker, men vi har altså kun den der port. Aarhus er den eneste trading port, og det er åndssvagt. Men sådan er det. Så den trading port, vi har helt oppe i Rusland, den kan vi ikke bruge til en skid. Den er der bare. I mellemtiden, så har jeg flyttet lidt rundt på nogle af armisene. Jeg har flyttet herren herned til at beskytte hernede ved Slesvig, Holsten, whatever. Vi bliver altså angrebet herover i Ungarn, og det skal vi ikke have noget af, fordi der er flere reinforcements på vej, så let's go. Win or lose, we might lose. Okay, lad os se her, hvad har han? 2-6 limpers. Vi har 2-12 limpers. Han er tvunget til at angribe os. Vi stiller vores kanoner på bakketoppen. Lige her. Det var da dejligt, at vi havde en bakketop for en gang skyld. Har vi en herovre, der er bedre? Det ser godt ud som den herovre, den er. Meget bedre, den herovre. Men jeg ved bare ikke, om det er for langt væk, til vi overhovedet kan ramme ham. Men stiller vi os altså herop. Jægers, som altid. Det der er tilbage af dem, det er altså en her her, der har taget lidt smæk. Prøver at holde lidt af vores banana boys i baggrunden. Her noget mere. Lad os se her, hvad har vi af infanteristerne? Dem der. Linje der. Bag med dem.
det der? 15 mand, okay. En fælder og en anden livgarde, okay. Linje der. Men der. Soldater herovre, kom. Løb. Den gruppe der. Hvad er det, I ikke har forstået? Gå nu derover. Jeg har heller ikke forstået det. Kun nu derovre. Hvad har jeg stående der? Flot. Nå. Så kan jeg lære det, når jeg ikke har lært at flytte mine kanoner. Peanuts bomber er på afveje, så vi må håbe, han ikke stormer med en eller anden. Det vi kunne gøre, var også, at vi kunne rykke herover. Så vi er nok under beskydning. Så vi sætter os op på den her højderyg. Så ser vi, hvad der sker. Hvad kan vi nå herfra? Vi kan sagtens nå ham. Skyd! Fordi vi står heroppe på bakken, så har vi altså endnu længere rækkevidde, end vi plejer at have. Og det kan jeg godt leve med. Helt bestemt. Du kan så ikke nå, fordi på en eller anden mærkelig måde, så er du blevet sat længere bagud, eller hvad? Ja. Underligt. Kom så. Godt, deploy. Det lader til, at han... Glorious victory, sir, is soon to be yours. Ja, ja, rul nu. Lad os nu lige vinde kampen først. Det er sjovt, du altid skal sige det der, men... Og så synes jeg, det er overraskende, at han kan skyde vores kanoner herfra. Han kan skyde sine six limpers fra den afstand. Helt herop. Det giver ikke rigtig mening hos mig. Men... Sådan er det nu. En gang. Som altid. AI'en, der snyder. Hvorfor skulle han ikke gøre det, når vi spiller på hard? Det er jo en del af spillet.
Guards. Så de her, som vi ikke har set før, de her Entraineers. Eller Estergear, hvad står der? Etrangears, som jeg ikke lige ved, hvad er. Men det ligner, at de kommer midt ud af 1700-tallet. Som om de er trådt ind i den forkerte krig. Men franskmændene var kendt for deres meget, meget underlige uniformer. Og fedt, du vælger at marchere lige ind gennem vores kanoner. Så lad os da håbe, at vores kanoner ikke skyder hinanden i smadder. Fordi det har jeg set før nemlig. At de har gjort. Tæt på. Så var det meningen, at du skulle forstå, at du skulle gå tilbage ind i linjen, ikke? For helvede, mand. Ej, nu er jeg en smule frustreret. Over det der fucking trade, det ikke virker, og så... Få nu skudt det lort i stykker. Det kan sgu ikke være så svært. Kræft dem så højt level i jer, mand. Kom så. Godt, der skal fokuseres på de der young guards. Foot guards der. De skal dø, og det er det første, der skal dø. Så lad om vi bare skal gøre sådan her. Go. Så skal de der footguards bare skydes ned. Hvor er de henne? Fokusere på dem. Det er sgu det vigtigste. Det var dem, der smadrede os sidste gang. Lad os spole lidt i det. De har fået godt, at de har fået lige hvad de skulle have, og lidt til. Mere endnu skal de i hvert fald have. Alt vores artilleri skal fokusere på dem. Alt det andet kan vi sgu altid smadre. Men jægersne har skudt til det ud til, og nu begynder vores andre linjer at fyre. Problemet her er, det her det er Lancers, så vi skal bare storme. Og der er nok nogle af vores heste, der ikke klarer den, men sådan er det.
Se, de der footguards, de står stadigvæk. Og jeg ved ikke, hvad han har gang i der, men han prøver at gå rundt om os. Det prøver vi os i hvert fald ikke om. Noget. Godt, det er væk. Lad os lige få rykket den linje her, for den er godt nok under angreb lige nu. Vi gør sådan her. Og går derop. Så sætter vi den her gruppe til at skyde med. Ikke nu, men vi sætter dem til at skyde der. Tak til kolonnen, den kan vi godt gøre noget ved. Fremad. Jægersen står fint der. Lad os bare sende nogle små supportgrupper herover på den flanke herover. Kanoner, fokuser der. Footguards der, der står der. De er også nogle små svin. Forhåbentlig kan vores jægers tage dem ud. Så kommer det franske charge, fordi de ved, de er ved at tabe. Stille og roligt creeper de fremad. Forhåbentlig kan vi få de her små grupper mænd i position. Og de ved, det er nok ikke nok, men Anelshaker her. Det der nu tilbage af dem, begynder der at skyde. Samme her. Og Stenfælders livgarde kommer ind. Daniels livgarde står i midten. Sammen med Peanuts infanterister. Og Thompsons Peanuts garde herover holder dem. Attack de kolonnen er stukket lidt af. Lad os bare få reddet dem ned. Så få sat jægersne op her. De to grupper her kan bevæge sig lidt herover af. De to grupper her beskytter den flanke der. Timbers Pride, Banana Boys, in the move. Godt. Red det ned, lad det ikke komme tilbage. I er grupper her. Fokuser derovre. Der skal være kanister skud lige der, please. Og herovre, der skyder vi også. Ulvejægerne har snart brugt al deres ammunition. Det er godt eller skidt, det ved vi ikke helt. Godt, så er det blevet reddet ned. Så lad os komme herover. Sir! Sir! Our general is under attack! Det er meget modigt og meget interessant, at han kan være under angreb, når han står så langt væk. Men det må være, fordi de der skud der, de som sagt, de falder lidt sjovt. Thank you.
Vores mini-regimenter herovre, de gør da et forsøg på at slå de der... En trænkers ihjel der, eller hvad fuck de skal udtales. One of our units has used all its ammunition, så er der ikke mere ammunition til de drenge der. Så de kan lige så godt løbe væk. De har heller ikke mere ammunition. Væk med dem. De har så heller ikke mere ammunition. Det skulle sjældent, jeg oplever det. Fjern ham der for slagmarken. Det betyder altså så, at vi har et forholdsvis... underlig linje her. You know what? Screw it. Get in there. One of our units has used all its ammunition, sir. Vis dem den danske bajonet. Their general, sir. Now they must break. Sådan der. Og vi løber lidt ned her. Hold nu op med at skyde på jeres egen mænd, for helvede. Our men are running, sir. Amatører. Kom nu. Fang dem nu. De er lige foran jer. De er lige foran jer. Kom nu. The men are fatigued, sir. I must rest a while. I don't care. Just write them down. Okay. For satan. Get fucked, Franz. Lad os få Fynens regiment tilbage her, så vi kan få Stenfælders livgarde tilbage. Og det er stort set det, vi har råd til. Men det bliver et blitzattack for os, forhåbentlig, heropfra. Vi kunne allerede nu gå ned og angribe Mecklenburg og liberate dem måske, vores gode venner Mecklenburg. Men jeg er ikke sikker på, om vi faktisk kan det infiltrere. Lad os se, hvad har han her. En helvedes masse artilleri. Alt sammen 6 limpers. Han er gået i gang med at bygge standard infanterister, fordi at han ikke har andet, ser det ud til. Jeg kan stadig ikke se, hvad Napoleon han har. Vi kunne godt tage Stettin, tror jeg. Men er vi villige til det? Skal vi rykke frem, fordi at... Det her er også et problem, at han er så langt inde i vores frontlinje. Det kunne være en bedre idé at trække sig en smule baglæns, fordi vi har ikke noget, der kan stoppe ham overhovedet på den front her. Så jeg tror, vi går baglæns med Danzig her ind. Og så kan vi altid bevæge os den vej. Det er et problem lige nu.
vi dobbelttjekker lige her. Der er ingen grund til, at det er linjeinfanterister. Lad os bare få dem frem til fronten dertil. De er udmærket dertil. Lad os se her, hvad har vi ellers af små regimenter rundt omkring. Der har vi to. Det er fint. Herover i den her provins, der er vi plus 8. Der er ingen grund til, at I er der mere. I må godt forsvinde. Det er alt sammen penge. 10 i Moskau. Hvor meget kan vi fjerne? Lad os beholde det der. Jakob Rasmussen hernede. Plus 2. Det vil sige, vi kan godt fjerne dig. Torben Arneborg i Kiev. Plus 6. Der kan vi også godt fjerne. Torbjørn. Ja, Torben. Undskyld, ikke Torbjørn. Plus 14. Vi kan også godt fjerne jer, selvom Stefan Pedersen er den eneste army, vi efterlader stadigvæk, fordi at Moskau stadigvæk er nogle små svin og sure anker og Malte. Christian Fine. Forhåbentlig har det hjulpet os lidt, og så er vi desværre nødt til at vende de der åndssvage fire ture på, hvor vores trade kan komme tilbage til Danmark. Lad os se, hvad der sker. Cheeky motherfucking. Okay. Den går ikke, Napoleon. Den går ikke. Ja, lad os bare slutte fred. Det er fint. En mindre at tænke på. Selvom du bare ligger dernede i bunden af verden. Er der slet ikke nogen af dem, vi kan trade med? Ikke og en skid, fordi den der lorteport, den ikke eksisterer. Men det der, det finder jeg mig ikke i, Napoleon. Slet ikke. Hvad skal vi gøre her for at tæve Napoleon? Vi har masser af artilleri. Dem her dog. Kunne jeg godt tænke mig, at vi bliver skiftet ud, hvis vi skal angribe ham. 12 limpers. Ind i den her der. Ind der. Fire af dem. De to derind. Har vi så tilbage den her der. Der er plads til to. Ind med dem der. Ind med dem der. Napoleon. Kom her. Nu skal du dø, Napoleon. Vi har fanget Napoleon. Her på Fyn. Selvom Fyn er en del af Jylland i det her. De har ikke helt forstået, at der er vand her. Men den kamp bliver vigtig, og det bliver i næste afsnit. Husk at like videoen, husk at subscribe. Tak fordi I så med. Til vi ses igen. Hej hej!